I denne videovejledning forklares brugen af formularer i Triskans e-handelssystem TriWeb. På fanen Ordrehistorik Konto har du adgang til Triskans returvareformular og reklamationsformular. Du kan gøre brugen af formularerne nemmere for dig selv ved at udfylde standardfelterne og gemme formularerne på din egen PC eller et netværksdrev. Klik eksempelvis på knappen Returvareformular. Udfyld felterne indsender, kundenummer, telefonnummer og kontaktperson. Klik herefter på højre musetaste og vælg Gem som. Vælg nu den placering på din PC eller det netværksdrev, hvor du vil gemme formularen.